tidligere nævnt her, skal vi altså tilbage til 10-11 sæsonen. Skal vi lige se, hvad den her afslutning bliver til? Nej, den går ind! Via Ortega! Chokføring, og det er helt oppe fra midterlinjen af Donnelly, han gør det! Wow, for en scoring! Spektakulær scoring, City-holdet, de brokker. Det er en forrygende FA Cup-historie, han er i gang med at skrive lige nu, Josh Keeley. Kæmpe kapitel, som er under udfærdigelse her. Og vi skal se Lewis, der afslutter, den bliver rettet af med det. De appellerer for en offside, men de er tilbage på omgangshøjde, og det er den unge højreback, Rico Lewis, der tager sig ind i egen hånd. Crowley stikker den frem mod Kevin De Bruyne, der kommer fri, og så brækker han City i front. Den indskiftede belgiske superstjerne, der har haft en forfærdelig svær sæson, ser ud til at blive manden, der løser Manchester Citys problemer her mod Leyton Orient. Som tidligere nævnt her, skal vi altså tilbage til 10-11 sæsonen. Skal vi lige se, hvad den her afslutning bliver til? Nej, den går ind! Via Ortega! Chokføring, og det er helt oppe fra midterlinjen af Donnelly, han gør det! Wow, for en scoring! Spektakulær scoring, City-holdet, de brokker. Det er en forrygende FA Cup-historie, han er i gang med at skrive lige nu, Josh Keeley. Kæmpe kapitel, som er under udfærdigelse her. Og vi skal se Lewis, der afslutter, den bliver rettet af med det. De appellerer for en offside, men de er tilbage på omgangshøjde, og det er den unge højreback, Rico Lewis, der tager sig ind i egen hånd. Crowley stikker den frem mod Kevin De Bruyne, der kommer fri, og så brækker